Kan I bede nu, hvad? Nu kommer jeg kraftedeme ud i køkkenet. Stå på bordet! Jeg har på KDPVR2. Jeg kan optage alle dine konsolspil. Jamen, konsolspil er jo übergay, og det er jo kun PC, man spiller på, når man er YouTuber. Oi, hvilken del af alle konsolspil er det ikke, du forstår? Jeg mener præcis alle. Du siger alle konsoller. Alle. Konsolspil. Men her står der jo kun Xbox og PlayStation 15. Åh, fæller. Kom med mig, jeg har en god idé. Jeg tager! Oh, boy.